Hej, goddag. Hej, Hvem er du? jeg er Trine, og jeg er graver ude i Virum. Vil du vise mig rundt? Det kan du tro, jeg vil. Hvor er Trine hen? Dejligt at se dig. Da, hvad laver du? Jeg er lige ved at klippe hæk. Okay. Og alle buskene på gravstederne. Ja. Ja, så vi kan være klar til at skal grændække. Hvad kan du bedst lide med i job? Der er mange ting, jeg godt kan lide med mit job. Okay. Jeg kan godt lide at gå herude. Det er lige meget, om det er forår, eller om det er efterår. Også om vinteren er det hyggeligt, når der kommer sne på. Og så er der bare højt til himlen og friheden. Og så møder jeg en masse dejlige mennesker. Hej. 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 Hvordan har du det? Jeg har det godt. Super. Kan du ikke se det på mig? Ja, det kan jeg. Ja. Skøn dag. Ja, nemlig. Det er rigtig godt. Men jeg har jo også et andet funktion. Okay, hvad er det? Jeg er jo også kirketjener. En kirketjener, det er jo en, der sørger for tingene, der kører ind i kirken. Kan du vise mig det? Det kan du tro, jeg gerne vil. Godmorgen. Godmorgen, Irene. Det er dejligt at se dig. I lige måde. Wow, hvad laver du nu? Jeg er ved at gøre klar til gudstjeneste, vi skal have her klokken 9. Okay. Og vi skal have altergang. Ja. Så nu skal jeg jo have fundet frem til det. Ja. Og så har jeg jo selvfølgelig pyntet kirken. Ja, så det er flot, når folk de kommer herind og skal lige have sådan en god time. Hvad betyder Virum Kirke for dig selv? Virum Kirke, den har stor betydning. Jeg er døbt i Virum Kirke. Ja. Det er min søskende også. Min mor og far er både døbt, konfirmeret og gift her. Ja. Meget af min familie er jo kommet igennem årene på kirken. Jeg har en del familie, der ligger begravet herude på kirkegården. Og så synes jeg bare, at Virum Kirke, det kan noget helt specielt. Det er en hyggelig kirke. Den har nogle flotte grenmalerier, som jeg synes, jeg godt kan være lidt stolt af og kan fremvise til dem, der kommer. Så betyder kirken også for mig, at jeg kan skabe et fredeligt og hyggeligt rum for dem, der kommer til gudstjenester og andre kirkelige handlinger. Tak for det, det har været hyggeligt. Ja, i lige måde, Irene. Hvornår skal vi ses igen? Jeg tænkte, om du kunne komme ud og se, når jeg laver grændækning. Det lyder som en god idé. Jeg gør det, ikke? Ja, det gør vi. Så ses vi. Det gør vi. Godt. Hej, hej.